Hjertelig velkommen til live her i mit kreative atelier. Jeg har fået lukket dig med, Felina, min kære datter. Hej Felina. Tak fordi I kigger med. Jeg har glædet mig så ekstra meget til i dag, fordi du også er med, men også fordi det er i fejringen af vores 26-års fødselsdag, at vi er live i dag. Det skal handle om den helt simple ansigtsrutine og kropsplejerutine, hår. Jeg ved godt, vi har mange produkter med, men vi hopper lidt rundt imellem dem. Vi har torsdag til søndag sådan en kampagne med 25% rabat på alt Camomio. Både her hos os på webshoppen, men også ude hos alle vores dejlige, eller hos mange af vores dejlige forhandlere, hvor I kan prøve at mærke og føle og dufte og få en masse god vejledning. Og egentlig vil vi bare gerne tage jer ind bag den her, sådan, hvad den helt simple del af det, vi gør. Men Felina, vil du ikke lige præsentere dig selv og fortælle, hvad du går og laver? Jo. Jamen, jeg er Mettes datter, ældste datter. Jeg er 22 år, og til dagligdag der læser jeg psykologi i Odense på SDU. Så jeg bor i København, så jeg pendler lidt frem og tilbage i løbet af ugen. Elsker totalt meget mit studie. Synes det er så spændende. Og så er jeg i år begyndt på at være Living Your Lattes instruktør. Underviser en gang eller to om ugen, hvor det er en blanding af yoga, pilates og dans. Og det inspirerer mig så meget, og jeg synes, det er helt vildt spændende. Og 2 verdener, der passer vildt godt sammen også. Ja, og jeg synes, det er så dejligt at have dig med, fordi jeg har jo den der 51-årige hud, og du har den 22-årige hud, og det er jo ikke de samme behov, man har til lige præcis hudplejen. Så vi har taget forskellige produkter med her, og det ser ud af meget, men det er jo lidt også, fordi det er både dem, som du bruger, og jeg bruger, dem, som vi begge to bruger. Og jeg tænker, det sådan er lidt oplagt at starte med ansigtet, og der morgenrutinen, ja, fordi så er der jo også aftenrutinen, hvor rens er så vigtigt, ikke? Så det er også derfor, der ender med at være lidt meget med. Min egen sådan hurtig morgenrutine, den er ansigtstørbørstning, når jeg kommer ud af sengen. Man kan rense inden med Star, hvis man vil det at lige lade huden tørre. Så simpelthen lige at få børstet gang i hele mit ansigt, især omkring mit øjenområde. Og nu glemte jeg jo altså lige at sige, at jeg hedder Mette Skærbæk og er stifter af Camomio, og det ved I jo ikke nødvendigvis alle sammen, bare fordi at jeg sidder her på den her kanal, så det må jeg heller også lige få med. Så en god gang ansigtstørbørstning, det tager ikke mange sekunder eller minutter i virkeligheden. Og især på travle morgener tager jeg bare lige øjenområdet. Det giver så meget liv ind i det område. Så går jeg typisk i bad, hvis jeg skal det den dag. Og så er min rutine egentlig blevet ret simpel nu, især hvis vi bliver sådan i den lidt hurtige morgenrutine nu. Så går jeg altid, eller det gør jeg hver eneste dag, skal jeg enten have noget Infinity på, eller dens søster med duft, Pre & After Sun. Og den her fugt, bruger du også den? Ja, men mest om sommeren. Ja. Altså fordi det er virkelig sådan en sommerduft for mig. Ja. Men den er vildt lækker. Ja. Altså. Det der er for mig med Pre & After Sun, eller vores Infinity Serum Lotion, det er, at det bare er det her kæmpe fugtboost og antioxidant boost til huden. Når vi skal ud i solen og ud i lyset, så er antioxidanter det er en rigtig vigtig parring sammen med solcreme, fordi det går ind og virkelig afhjælper huden, eller giver huden den her styrke til at stå imod de her vidunderlige, men også lidt skrappe stråler fra solen. Så derfra så vil jeg alle de dage huske at tage min øjencreme på. Det er det område, hvor jeg mest skal se, at jeg er så heldig at få lov til at holde 51 fødselsdage. Så Couture øjencreme er et must for mig faktisk både morgen og aften, men jeg glemmer den en gang imellem. Ja, det gør jeg også. Så har jeg fået sådan en lidt ny rutine, siden vi har lanceret den nye solserie. Der er jeg så afsindig glad for, at vi er lykkedes med at skabe en faktor 50, som er usynlig på huden. Og det gør altså, at jeg er blevet meget bedre til nu at få solcreme også på mit bryst og min hals. Det har jeg været lidt slemt til, og i Camomio snakker vi jo altid om det her som det store ansigt, vi skal passe på. Og den her faktor 50 er nu blevet min helt faste hals og bryst. Og her? Under øjne. Nej, faktisk der er jeg 30'eren. Under øjne og omkring øjnene. Så har jeg min BB-cream. Det er også den, jeg har på i dag. Til at give
både den her fugt og fedt, som er så vigtig for huden. Så altså det er en ansigtscreme, så er det en let foundation, der giver noget farve, og så er det selvfølgelig den her super vigtige solbeskyttelse. Og så det nye, der er blevet en rigtig god rutine for mig også, det er Faktor 30'eren. Nu har jeg den med her i parfumefri, i den lille, vi har den også i stor, og med duft, med aromaterapeutisk duft. Det er at simpelthen huske at få smurt mine arme og mine hænder ind også. Og det kan jeg bare mærke, det er simpelthen så rart, at når jeg så lige pludselig er ude, hvor jeg ikke vidste, jeg skulle være det der med, at jeg ved, at hele det her, det er ligesom dækket. Ja, og man ved, det heller ikke smitter af, så man ikke lige for sådan en periode, hvor så prøver jeg lige at putte et BB på halsen, men så ender det med at smitte lidt af, eller på hænderne, hvor... Jamen det går bare ikke. Altså man skal sådan ligesom lige have den blendet ned her, men derfra går det bare ikke. Ja. Så det er sådan, altså i virkeligheden min super nemme. Ej, jeg synes, den er ok nem. Altså, jeg kan godt se, det er lidt produkter, og man kunne sagtens, altså ansigts, eller dem, som vi kalder sun lotion, kan man sagtens bruge i ansigtet også. Så jeg kunne i virkeligheden også tage den her. Det er faktor 30. Det er fint til en dansk sommerdag. Og så kunne jeg sagtens tage det hele med den. Så hvis jeg skulle lave den lynhurtigt, så ville det faktisk bare være de to. Ja. Så hvordan er din? Hvordan kører din morgenrutine i forhold til min? Altså jeg starter også mere tørbørst med den hver dag. Hver dag. Jeg faktisk vil sige, jeg starter faktisk altid med kroppen, med den store. Med recharge med den lille. Men fordi det kan jeg godt lide, det er som om, så får jeg også lidt lyst til at tage ansigtet. Nå, det er der jeg omvendt. Ja, det er ligesom, jeg skal have ansigtet. Ja, det ved jeg først. Jeg ved det ikke, men jeg synes i hvert fald, og jeg er også lidt dårlig til at faktisk springe ansigtet over, fordi så vil jeg godt bare lidt i bedre i gang. Men jeg prøver virkelig at gøre det. Så går jeg i bad. Og må jeg lige spørge, hvad får du ud af ansigtstørpørste? Hvad er det gør for dig? Altså jeg synes virkelig, at det vækker ansigtet, altså, og det ligesom det gør med kroppen. Altså man kan mærke, at blodcirkulationen kommer i gang, man har lige sådan mærket sin krop lige tunet ind, lige stået og brugt de seriøst 4 minutter, eller hvad det tager, i stedet for bare at drøne i bad. Så også en god måde, det der med lige at tjekke ind med sig selv, og lige være sådan, okay, så travlt har jeg heller ikke. Så det er dejligt. Og det er på trods af, at du tit skal have bus og tog og alt til tidligere om morgenen, ikke? Men jeg prøver altid at gøre det, og nogle gange så er det også bare hurtigt. Jeg ved, vi har også begge to kæmpet med det der, hvor er det lige tørbørsten skal stå, for man får den husket. Ja. Så det er nogle gange noget med lige at prøve at placere den lidt rundt på badeværelset, fordi man nogle gange står der, jeg glemte det. Ja. Det er også det, moster altid siger. Fordi hun er sygeplejerske, så hun er også tidligere. Ja. Hun lægger kropsbørsten på toilettet, simpelthen for at huske den på vejen. Ja, det er også et godt trick. Ja. Så går jeg i bad, og så tager jeg faktisk, jeg er blevet helt vild med den her Face Butter Cotton, fordi den er mega fed, så den giver bare sådan et virkelig godt lag fugt, men også noget fedt til huden, og det elsker jeg. Altså, og den ligger bare en virkelig god base. Ja, det er næsten sådan hende. Ja, eller sådan, det er så lækkert. Det er så lækkert, det er sådan en kram. Ja. Og den har faktisk ikke noget duft, hvilket jeg ikke har noget imod, selvom jeg elsker dufte. Ja. Fordi jeg også bruger ting med duft, så det er dejligt at have noget uden også, synes jeg. Ja. Så hvis jeg... så tager jeg BB på altid. Det er sådan min go-to hver dag, fordi jeg også elsker den glød, det giver til huden, hvor man lige vågner. Altså det er sådan, man kan gå fra at se sådan helt blank og træt ud, sådan lidt ujævn hud, og så får du bare sådan lidt glød og lidt varme i huden, og så kan man putte lidt blush på eller noget makeup over, eller sådan noget, men helt klart, og jeg bruger medium næsten hele året rundt. Vinter for at få lidt ekstra farve, og så om sommeren, så blender jeg den med lidt deep. Ja, så der er 3 farver i vores BB creams. Der er light, medium og deep. Og du når hen, du har også rigtig nemt ved at få farve. Ja. Så du når sådan, og det har jeg også hen mod deep, det er sådan, når man har været på noget ferie og noget. Men ellers, hvordan vil du sige din hud? Altså er den, der er jo ret stor forskel på huden også fra sommer og vinter. Kan du mærke et skift nu, hvor det er blevet varmere ude? Har du brug for mindre fedt? Har du brug for... Jeg synes, jeg har brug for mindre. Altså jeg kan også mærke, at om vinteren, så kan jeg godt nogle gange også putte en olie over. For eksempel Heal, som bare er vildt lækker, fordi man så både får sådan fugt og fedt på sådan den lækreste måde. Og så kan jeg mærke nu, at jeg har lidt mindre behov for det, men min tendens er helt klart at have lidt tør ud. Så det er det, jeg virkelig prøver at få eksfolieret og givet en masse fugt. Ja. Og så min nyeste addition er så, at der bruger jeg så, for bare lige at bruge en SPF 50 til ansigtet, putter jeg på hals og bryst og på mine hænder. Fordi så er det sådan
sikkert, og så skal jeg lige blive lidt bedre til at huske at putte på i løbet af dagen. Ja, skal jeg også. Ja. Ja, man skal bare have den i tasken, fordi så når man ser den, at den ligger der, så tænker man, vil lige tage på nu. Ja. Men det er jo lidt interessant med dig, fordi at både du har rejst et par år som fotomodel, og der var der meget. Der er også meget det her med, at man ikke må blive brun. Og så har vi selvfølgelig snakket meget om også, hvad solens stråler kan gøre ved huden. Så du har i virkeligheden både en rigtig god sådan stimuleringsrutine, hvor du får stimuleret og mikroeksfolieret dit ansigt, du får givet det fugt og alle de her klinisk dokumenterede ingredienser, der går ind og arbejder med huden, og du beskytter fra så ung en alder din hud med med solbeskyttelse. Så det er ret spændende at se, når du bliver ældre, hvordan at din hud vil have det med årene, der går. Fordi der er jo der er studier, der siger, at helt op til 80% af de for tidlige alderstegn, vi får i huden, det er faktisk fra lyset. Vi har relanceret solserien her for en måneds tid siden, tror jeg, der lancerede vi den vi kalder Sun 2.0. Og her hos os, der er det så vigtigt for mig, at det er solcreme med de mineralske solfilter, vi anvender. Man kan enten bruge med nano, kemiske filtre eller mineralske filtre, det man også kalder fysisk filter. Det ligger så oven på huden, hvor filteret absorberer og reflekterer solens stråler væk. Og siden du var helt lille, har det været vanvittigt vigtigt for mig, at jeg ikke ønskede, at hverken dig eller Mila fik solcreme på med kemiske eller nanosolfiltre. Det er på grund af den forbindelse, de har med kroppen, og man kan måle det i blodet og så videre. Så sådan, det har altid været vigtigt for mig. Så det er så dejligt nu, at nu hvor I er blevet store, at jeg rent faktisk også har en variant, hvor I ikke bliver hvide og blå og lilla, som man gjorde førhen med de fysiske filtre. For sådan så I altså lidt ud, som da I var små. Og den var bare ikke gået nu. Nej. Der havde I ikke givet det. Nej. Og man drømte lidt om sådan en spray, man bare ikke kunne. Og apropos spray, så for guds skyld. Hvis I anvender spray, så husk, det må ikke komme i lunger, ved slimhinder eller noget, så skal man spraye sine børn eller sig selv, så gælder det virkelig om at lukke øjne, næse, mund. Ikke stå og snakke, ikke stå og grine, fordi der er så mange partikler, der vivler rundt i luften, som man får ind. Okay, så tilbage til din rutine. Ja. Så du har cotton, og du har den her på hals og bryst, faktor 50, og du har et BB-cream. Ja. Så det er jo egentlig også til at have med at gøre. Her, ikke? Ja. Yes. Så for eksempel, hvis man bare lige skal være hurtig, kan man også lige tage bare Infinity. Der er også noget satisfying i, man bare har sådan en stor en, videre. Ja, men altid solbeskyttelse også. Altid solbeskyttelse. Ja. Du bruger ikke øjencreme endnu? Nej, jeg er dårlig til at få det brugt. Ja, du er så ung. Felina er jo flyttet hjemmefra, så det er sådan, det sker ikke, fordi din rutine... Det var ikke, fordi jeg hele tiden stod ude ved siden af derude på badeværelset og kiggede med, hvad du lavede. men der havde jeg ligesom alligevel mere, da jeg var hjemme hos dig den anden dag, der var lige sådan, hvad er det egentlig, du har stående derinde? Ja, jeg bruger det samme. Altså, hver gang jeg sådan lige prøver noget nyt, så er sådan, jeg skal tage sådan en gammel duft. Eller noget. Ja, man er meget, meget forbundet til produkterne også, i forhold til duftene. Cotton er uden duft, sagde du også. Den dufter stadigvæk sådan mild af den her friske aloe vera gelé, og der er nogle... rent. Ja, den dufter sådan meget rent, og det har været så vigtigt for mig med de produkter, hvor vi ikke anvender aromaterapi, at de så stadigvæk har en sådan blid og mild duft. Og når vi siger noget af parfumefrit, så betyder det bare, at vi ikke har anvendt de her naturlige aromaterapeutiske dufte. Men i hudplejebranchen, der alt man putter i et produkt med duft, som er tilsat for duftens skyld, det kalder man bare parfume. Og jeg forbinder jo parfume med sådan en parfumeflakon, men i hudplejebranchen kalder man altså bare duft for parfume. Vi tilsætter slet ikke kun de aromaterapeutiske dufte for duftens skyld. Vi gør det også for alle de hudforbedrende fordele, men derfor skal vi alligevel kalde det parfume. Ja. Så der er krop. Ja, men så det er en god morgenrutine. Jeg havde taget Hero med også, fordi at Hero er bare sådan et vigtigt produkt for jer at kende derude. Til dem især med dermatologisk udfordret hud, altså hovedbund, ansigt, krop, der er det den her super lette, næsten vandige, sådan tykt vand, som man kan putte på sin hud, efter at man har været i kontakt med vand eller sæbe, som går ind og stabiliserer hudens pH-værdi, og det er så afgørende for, at huden har sin balance. Vi har jo sådan en meget delikat pH-værdi, som også omtales som hudens syrekappe, og den skal altså ligge syret, og når vi så går i vores meget basiske vand, så bliver den forskubbet, og så især dermatologisk udfordret hud, den lider. Så jeg bruger den
Især hvis jeg har sådan taget lange bade, eller hvis jeg har været i karbad eller noget. Så jeg synes bare, at den var så vigtig at være med, fordi den hjælper så mange mennesker. Ja. Skal vi ikke lige tage aftenrutinen nu, hvor vi er ved ansigt? Jo. Hvad gør du der? Skal jeg starte? Yes. Aftenrutinen, der renser jeg altid min hud. Det gør jeg med Star. Den er så nemt. Det er en micellar water, bare på en vatrundel, hurtigt rundt. Hvis jeg kan mærke, at min hud har brug for lidt ekstra kærlighed, og måske har haft lidt mere makeup på, eller bare tørstig hud, så bruger jeg Muse. Har vi der her? Som er den her sindssygt delikate sådan, gel, som man totalt bare kan massere sin hud med. Og sådan give sig selv en lille ansigtsmassage. Og så når man vasker huden bagefter, så bliver det til den her mælk, som bare skyller af huden og efterlader huden så fugtig og lækker. Og den dufter så godt. Ja. Jeg elsker det. Du er meget til de loving dufte. Ja, alle de her lille dage. Ja, vi har i Camameo loving, calming og energizing. Og da du sendte din liste til Karo over, hvilke produkter du bruger, vores kollegaer, det vil jeg også have glemt at sige, må endelig stille spørgsmål, hvis det er vores gode kollegaer, de sidder klar til at svare på alle de spørgsmål, I måtte have, og hvis der er nogle spørgsmål, der er svære, så kommer de, eller at det er noget direkte til mig og Felina, omkring sådan Felinas specifikke rutine, eller min, så kommer de lige og siger det til os, så stille endelig spørgsmål. Yes. Men da du sendte din liste til Karo, der grinede lidt af, at du havde sådan Rich og Hope og Muse, og der er noget med dig, de der loving-dufte. Hvad er det? Jamen, jeg tror, det er sådan et ubevidst ting, at jeg bare... Altså, jeg tror, der må være et eller andet med de dufte, der bare resonerer så meget med mig. Og jeg tror bare, for mig, især den her Hope, som vi også kommer ind på med kroppen, altså det er sådan, det er et kram. Ja. Det er sådan, jeg kan ikke forklare, at jeg bliver så glad af den duft. Og det tror jeg måske, der bare er med alle de dufte. At der er bare et eller andet, der sådan... Det giver bare mening for mig og min krop. Du kan også bare godt lide at være positiv. Ja. Og selvkærlig. Ja, præcis. Loving aromaterapi, det er også den, man bruger antidepressivt i aromaterapien. Så den er virkelig sådan den her sådan feminine, positive, håbefulde, kærlige, omsorgsfulde. Den er så fin. Ja, det er så dejligt. Ja. Jamen altså min... men så renser jeg. Ja, jeg renser, og så putter jeg creme på. Det kan for eksempel bare være Infinity, bare for bare sådan have et lidt tyndt lag, inden man går i seng. Eller cotton igen. Facebook der. Ja, der kunne jeg jo godt tænke mig at slå lidt på tromme for, at du tænkte over, at natten, det er virkelig der, hvor kroppen eller huden laver sit store reparationsarbejde. Så der må du rigtig gerne både tage cotton, men også heal, og netop også Infinity, fordi at det er også, man kalder det jo sådan lidt skønhedssøvn, og det er jo hele vores krop, den reparerer i virkeligheden, når vi sover. Man siger, at hjernen bliver skyllet, det kan den kun, når man sover. Så der er så mange processer i gang der, så der kunne jeg godt tænke mig at sige, der skal du ikke kun på Infinity, der må det også, fordi Infinity snakker vi meget fugt og fedt. Jeg har holdt på Copenhagen Health Week et stort foredrag omkring hudens sundhed i forhold til lang levetid. Og det er selvfølgelig især den store del af kroppen, hvor at fugt og fedt og SPF-beskyttelse, det er de 3 elementer, der skal til for at sikre, at huden, vores største organ, er glad og velfungerende. Og det er selvfølgelig især, når vi bliver ældre. Men jeg synes netop til natten, der er det godt både med noget, der giver en masse fugt og hydrering, og også noget, der giver noget dyb pleje. Ja. Jeg tror, det er fordi, jeg har en eller anden fornemmelse af, at det bare sådan, det sætter sig på min pude. At det ikke får lov at sætte sig ind, men altså, det gør det jo. Ja, og går du... altså, er det sidste, du gør, inden du går i seng? Ja, okay. Fordi jeg kan nogle gange meget godt også lide det der med at få det gjort lidt tidligere på aftenen. Så min aftenrutine, den altså Star Micellar Water er verdens nemmeste rens. Og den er for mig årsagen til, at jeg får renset min hud hver aften. Og jeg tænkte lige på det i går, det var sådan sjovt nu, hvor vi vidste, at vi skulle herinde i studiet sammen med jer. Hvad er det egentlig, der er mine must-haves? Og så sent som i går aftes var det lidt sent, at jeg egentlig var sådan, jeg skal også ud og have lavet min rutine. Og jeg gider godt på grund af Star. Altså, som du sagde, vatrundel, swipe, og man er done. Og det er fordi, det er det, man kalder et leave-on-produkt. Altså det skal ikke skylles af, ligesom wash-off skal. Vatrundel kører. Og fuldstændig ligesom dig, hvis jeg har god tid, og skal være mere selvkærlig, og bare gerne vil have den der dejlige spa-stund. Vi kan godt lide at sige, if you have a bathroom, you have a spa. Ud på badeværelserne selv, de der små, hvor man skal bakke ind, der kan man bare lave sådan en hyggelig stund for sig selv.
Muse giver med mig også netop den der sådan langsomme, og man på grund af den starter, føles næsten som sådan fed silikone, og vi anvender aldrig silikone i Camomile, men den starter som den følelse, så bliver den der varme, linde olie, og så til sidst vasker af, og så er huden bare så velnæret, bare fra at have brugt den. Men jeg vil sige, 19 gange ud af 20, der er det start. Yes. Vi har også Days og Now, dem kan jeg også godt lide at bruge, men det er altså de her 2, der er favoritterne. Det var det for os begge to, så det var dem, vi tog med i dag. Ja. Om aftenen, der hvis jeg kommer ordentlig tid, altså det der med at komme tidligere ud på badeværelset, end lige inden man også skal børste tænder og i seng, så kan jeg godt lide netop at køre nogle lag, og det kan også sagtens være, at jeg bruger, får renset min hud, får noget fugt på, eller en af vores andre cera, får min øjencreme på, så er jeg rigtig glad for at bruge Velvet. Enten bruger nogle gange, hvis min hud har mere fugtbehov, bruger jeg Velvet under min BB-cream. Der synes jeg, at cotton bliver lidt for rig. Men ellers så noget Velvet. Og så inden jeg går i seng, kan jeg sagtens finde på at lige tage et godt lag af Infinity og presse på som sådan en fugtbevarende maske. Er min hud tør dehydreret fra at have flyve, så er det for eksempel kampvarme, så den virkelig får det der sådan slugging med en masse god næring til huden. Så vores dag- og aftenrutine er jo egentlig ikke så forskellige fra hinanden. Nej. Om det er dag eller aften, bortset fra at solcreme selvfølgelig ikke med om aftenen. Ja. Altså, jeg vil også sige, at hvis ikke man har... Jeg har også tendens til tør hud, ligesom dig. Jeg har altid haft sådan tørhedsknupper, der skal tørbørstes for at komme af. Og, men altså, vores BB-cream eller ansigtscreme, for mange er det nok. Altså, et godt lag på er det. Og hvis man gerne vil være sikret hele dagen, man skal jo helst op på sådan en mandelstørrelse, når det er solcreme. Man kan også putte det på 2 omgange. Så for mange er det faktisk nok. Altså, der er fugt i det. Og der er alle de plejende ingredienser i ansigtssolserien versus kropssolserien. Der har vi skruet op for de her klinisk dokumenterede ingredienser. Måttebønnefrøekstrakt, hyaluronsyre osv., som virkelig går ind og plejer at nære huden. Og det var så vigtigt for mig, at det ikke kun var en solcreme, men at det også var rigtig god ansigtspleje, fordi især hvis vi rejser på ferie, eller når det er høj sommer, hvor det bliver rigtig varmt, gider man heller ikke at have et for tykt lag på. Nej. Skal vi lige nå at have noget krop med? Ja, tiden går. Ja, tiden flyver. Jeg kan starte. Jeg er faktisk ret nem med krop. Jeg har min lille potion, jeg laver, og det er en blanding af Hope og Infinity, og den kører jeg efter mit bad, og det er den vildeste, og altså det sagde jeg så også. Jeg tørbørster altid kroppen som det første. Og du gør det med den her, med læderstrøm, men med den sorte Recharge. Ja. Og det eller 2 børster? 1. Jeg kører bare 1. Det synes jeg er meget fint. Og så efter bad, så tager jeg så lige del Hope og Infinity. Og det er sådan blevet min ting, at det giver sådan den der perfekte sådan både fugt og fedt. Jeg har faktisk ikke duftet de 2 sammen. Det dufter så godt. Ja. Altså det er jo Hope, der dufter mest lækkert, fordi Infinity har ikke så meget duft. Ja. Man kan jo godt mærke, hvor sindssygt lækkert det er. Jo, det er sådan helt silke. Det er helt silkeagtigt. Og det er faktisk den jaloux. Ja, og det er faktisk det eneste, jeg gør. Og hvis jeg putter noget på om aftenen, kan det være lidt det samme, hvis man lige har brug for at give sig selv et lille kram, inden man går i seng. Men ellers er det faktisk bare det. Ja. Min kropsplejerutine varierer ret meget, vil jeg sige. Altså jeg kan godt lide at dobbelttørbørste, så de kører godt i 2. Jeg er mest glad også for den med læderstrømmen. Sjovt nok, jeg tror bare, det er, fordi jeg har børstet med dem i så mange år. Hvis man bruger den her, man skal lige være lidt opmærksom på håndledet, at det ikke bouncer for meget rundt. Den er selvfølgelig super fed i forhold til alting. Og for mig, der handler det om at fjerne den tørre hud, modarbejde appelsinhud, men mest af alt også det her nervesystem, lymfesystem, blodcirkulation, få gang i det. Elsker olierne. Hver dag er lidt ligesom sådan et, er det Hope eller Mild eller Wild, jeg skal bruge, og det er sådan meget, hvor vil jeg gerne have mine følelser hen. Vil jeg gerne være mere afslappet, vil jeg gerne være sådan mere feminin og rolig, eller vil jeg gerne være energized fra Wild. Og det er jo også fordi, du så har alle sammen derhjemme. Ja, det er jo som er selvfølgelig der. Har det. Præcis. Ja. Jeg tester alle produktioner og alt vi laver, så derfor står det hele derhjemme. Så er jeg blevet så glad for Body Butter, og det troede jeg aldrig skulle ske, for jeg har altid været sådan en, der havde en Body Butter, og synes det var noget klistret, irriterende noget, men den er faktisk trådt ind på scenen, som er mit daglige. Jeg tror både, der er noget omkring det her med, at jeg kan
nu er jeg flink og her gør det med en spatula, men hvis jeg skal være ærlig derhjemme, altså der er det hele krabben ned, og så går det bare stærkt, og så kan jeg bare mærke, at min hud, den synes bare, det er dejligt, altså. Ja. Vi har tilsat blandt andet rispudder, som gør, at den er sådan mat, selvom den er så rig. Og årsagen til, at vi endte med at lave cotton face butter, var fordi jeg tog mig selv i, simpelthen hele tiden at stå og putte body butter i ansigtet. Den der texture, den er helt unik. Så elsker jeg at rulle med Blaze i løbet af dagen. Det er den her, kan du åbne, jeg har flere hænder nu. Tension Release, som bare afhjælper spændinger, hovedpine, ømhed. Super god i nakken, på albuer, håndled, hvor end at man måtte have brug for det. Jeg kender også en del, der bruger den som sådan en lugtesalt. Lige vække. Ja, også sådan, hvis de kan mærke sådan, noget af den der ængstelighed begynder at komme op, eller jeg føler mig lidt klaustrofobisk op på et fly, godt kan lide sådan at sidde med den. Så på kryds og på tværs, der er det sådan især enten bare en body butter, eller body butter og lidt olie, som især er min go-tos. Om sommeren, når vi skal på stranden, eller i solen, sådan i større omfang, der vil jeg altså sige pre- and after-sun, og give huden det her gode fugtboost, inden at man tager sin solcreme på. Det er bare så essentielt, fordi det er stressende for huden at være i solen. Så der er jeg altså mest glad for den her, fordi der kommer meget ud. Det er pre-after. Ja, det er pre-after først. Nej, altså jeg elsker også Infinity, men til kroppen der er det den store, hvor man kan altså, det lyder lidt som om jeg har travlt derhjemme, men jeg tror bare, det har jeg egentlig ikke, men det er sådan, der er bare præcis, det fristende. Du havde også taget nogle hårprodukter med på din fave-liste. Jeg bruger faktisk meget det samme her. Jeg bruger Rebel hver dag, og jeg har sådan lidt fint hår, der godt kan blive lidt frizzy, men det er også, hvis jeg ikke gør noget ved det efter et bad, så er det bare sådan totalt flat. Og der er den her bare genial, fordi den lige giver noget fylde. Man kan også sådan lige lægge frizz ned. Altså hvis man lige har sådan lidt her, så kan man lige sådan lægge det ned. Men du kan også præcis bare gøre sådan. Jeg plejer egentlig også... Bruger du det mest i bunden? Nej, jeg plejer sådan lige at vippe over. Og du tager det i hånden? Ja, det kan man godt lide, fordi ellers så føler jeg også, at jeg kan lidt få placeret det for meget. Fordi jeg nemlig har ret fint hår, så lige pludselig kan man bare være sådan lidt... Ja, lige der. Så jeg plejer faktisk at tage det i hånden efter bad, og nemlig lige lægge de der små hår ned hver dag. Og den her er sådan en texturizing spray, som man tidligere især primært har set været lavet på saltvand, eller på salt, som er ret udtørrende, hvor vi har lavet den med sukkermolekyler. Og den dufter også bare så godt. Ja. Og den er faktisk, det er en af vores tester, vi har med her, men den er faktisk også hoppet over i den her farve, jo, fordi at det vi var inde og revurdere på hele det emballage designændring, vi har lavet, der kunne vi se, at den lå faktisk over i Loving-duften. Så det overrasker mig ikke, at du også er glad for den. Så havde du Puff med. Puff. Det er virkelig en, jeg er glad for. En tør shampoo, men som ikke er spray, som er pulver. En puder. Så det er sådan her, og så er det simpelthen bare lige at få det ind, der hvor man synes, der finder, og så lige arbejde det ind i hovedbunden. Og man kan putte den på flere gange om dagen, og den er sindssygt god, hvis man ikke lige overgår at vaske hår. Præcis, altså, så det er jo, enten kan man bruge den til netop at give endnu mere fylde, fordi de her små puder eller korn ligesom ligger sig sådan rundt om håret, og ellers er det sådan typisk mig, for eksempel i mit pandehår, har jeg jo tendens til at få det. Men så det her med at få det ind, og så få det arbejdet godt ind, så suger det ligesom den fedt, der har været i håret. Men er jo heldigvis uden alkohol og alle de her mange andre ting, som man typisk finder i tørshampoo, som også er virkelig udtørrende for håret. Og hårets sundhed, altså den måde, vi behandler det på, vil jo også være sådan, som håret ender med at have det. Så jo mildere produkter vi kan bruge, desto bedre. Jeg spurgte dig, om du brugte balsam. Det gør du faktisk ikke. Du bruger vores shampoo, men du bruger ikke balsam, efter du er blevet klippet mere korthåret. For mig, jeg er glad for Glory Balsam, men Halo Hair Mask er bare blevet min vinder. Det er ret vildt, hvad den gør ved mit hår. Den dufter bare frisk af citronmyrte. Og det er ligesom om, jeg elsker jo altid at teste produkter, sådan, hvordan virker de mod hinanden. Jeg vil altid se, hvad resultatet er. Og hvis jeg så laver sådan en split, hvor jeg i den ene side af håret, der bruger jeg en balsam, og i den anden hårmaske,
så er det ligesom om det, hvor jeg har brugt hårmasken, at der ligner det lidt, at mit hår er blevet fyndtørret, eller sådan. Det har bare sådan lidt anden bounce. Så i hvert fald at bruge en gang imellem. Ja. Måske ikke hver dag, men hvis man lige en gang om måneden eller en gang om ugen lige skal give håret et boost. Ja, præcis. Så jeg bruger den, altså jeg vasker hår 2 gange om ugen, men så fordi vi har været meget i havet og i sauna og sådan noget, så laver man det, så vasker det lidt mere. Der bruger jeg netop den anden balsam sådan fast, og så giver den en ordentlig hårkur en gang imellem. Jamen, det er så fint. Jamen altså, har vi kameraet med, så den bor jo bare i vores taske, og er det her lille læbe, lidt shine på kinderne, lidt gong til hårspidserne, hvis man synes, det ser tørt ud. Nu så bruger den så meget. Ja. Det er sindssygt. Håndpleje, hvis man sidder i biografen. Altså sådan negle. Neglepleje. Ja. Så hvis jeg skulle på en øde ø og kun måtte tage et produkt med, så ville det blive Calm Balm, eller den store søster Soul Balm, som vi har så fået til nu, som er i vores parfumefriserie. Så gode, simple rutiner. Det kan være, at vi en dag skal lave den store rutine, eller den store spa-ritual. Og sige, hvad sker der så, når man laver spa derhjemme med body scrub og body wash, og altså, der er alle de her dejlige ting også, som er med. Men ja, ellers så tror jeg bare, det handler mest af alt om det, vi så ofte siger, check in with your skin. Hvad er det egentlig, det har brug for? Overgangsalderen til min hud varierer meget og kan føles, og også mit hår lige pludselig føles vildt tørt, og så er det ikke, og værdien er nok sådan lidt mere balanceret og stabil. Og ellers så altid skriv til os. Nu den her uge, hvor vi kører fødselsdagsuge, er der 25% rabat på det hele. Det tror jeg også, jeg allerede har sagt, men også ude hos vores dejlige forhandlere. Vi har også her vores dejlige kundeservice og alle vores medarbejdere, der sidder med sociale medier osv. I må endelig bare skrive til os, fordi der er jo ikke sådan one size fits all, men det er klart, at en god solcreme for eksempel er noget af det, der bare er så vigtigt for alle. Hvor lang tid tager din morgenrutine? Jamen, det ved jeg ikke. 5-10 minutter, eller sådan, det, altså, så der er jo også et bad med, ikke? Jo. Men det er virkelig ikke lang tid. Og jeg tror næsten, jeg gør det samme, stort set hver dag. Ja. Tak fordi I havde lyst til at kigge med. Og husk, at I kan altid skrive til os, hvis der er lives, at I ønsker skal have specifikke fokus eller temaer. Normalt er vores lives inde i Club Camameo, så der kan I melde jer ind. Det er gratis og uforpligtende, men der er en masse fordele. Man får en gave ved tilmelding ved et køb, og man får en fødselsdagsgave og fri fragt, og der er alt muligt dejligt. Og det er lidt sådan et community, hvor vi har mulighed for at sende jer sådan lidt mere specifikt indhold, som passer godt til jer. Så tusind tak for at kigge med, og tusind tak for at være med, skat. Det var simpelthen så hyggeligt. Det var dejligt. Ha' det godt derude, og bare have den dejligste sommer, og pas godt på jeres fine hud. Den skal vare hele livet. Ha' en rigtig dejlig dag.